Hej derude, folkens, og velkommen til den her lille video. En ny, lidt interessant vlog-video her, hvor vi skal snakke lidt omkring det her hemmelighedskrammeri omkring fiskespots. Jeg har lavet en anden vlog-video her på min kanal, som lidt omkring det her med at fange fisk fra din sofa, hvor vi er inde på lidt af det samme. Den her video, den er så på en anden måde en lille smule anderledes. Fordi det her med hemmelighedskrammeri omkring ens fiskespots, synes du, at det er for meget, eller synes du sådan set egentlig, at det er finere? Jeg har som sagt, hvis du så den anden vlog-video, så har du set lidt omkring det, hvis vi snakker søfiskeri. Så har jeg altså oplevet et par søer, som er dødt fuldstændig ud, fordi at fiskepresset har været alt for stort. Og nogle af dem, som har fisket der, de har altså taget alle fiskene med hjem. Og det har jeg set ved selvsyn, fordi jeg har selv været ude og kunne se, at posen lå ved siden af dem. Og så lå der altså bare, jamen der lå karper, der lå suget, skaller. Og brasen, jamen, og gedder, der lå simpelthen alt i de der poser, og det skærer virkelig ens hjerte, når man oplever det der derude, og derfor er jeg også blevet lidt mere hemmelighedskrammeri omkring min spot. Jeg får rigtig mange spørgsmål omkring det her, hvor fisker du henne, og kan du anbefale et godt sted, og det kan være mega svært, fordi jeg vil jo rigtig gerne fortælle, jeg vil rigtig gerne lære videre, og forklare folk, hvor der kan være godt at fiske, og få dem videre til den her succesoplevelse, og det her fede kick, som det giver, når nu man fanger måske sin første fisk, eller bare fanger fisk generelt. For mig giver det stadigvæk et mega fedt kick, når det lykkes mig at overlæse en eller anden fisk, og det er uanset om det er geder, om det er havret, eller hvad det nu er. Jeg synes, det er eller regnbuer i potentaten. Jeg synes, det er mega fedt, og jeg synes, det er mega fedt oplevelse, derfor vil jeg gerne lade det videre. Men jeg er altså også begyndt at blive lidt mere hemmelighedskrammeri omkring min spot. Der er flere, jeg optager mine videoer, og derfor er der også flere folk, som siger, hvis man spørger, om vi skal ud og fiske, ja, men du må ikke filme lige her, fordi tænk nu, hvis spotsene bliver ødelagt, og de bliver overrendt af mennesker. Og jeg kan godt forstå dem på den ene punkt, og på det andet kan jeg også godt se det fra de folk, som nu gerne vil i gang, og siger, hold nu op, det er godt noget lukket verden, og folk vil ikke fortælle noget som helst, og alle er bare hemmelige og siger noget, som ja, man ved ikke helt, om man skal stole på dem. Det er sådan lidt et specielt emne, kan man sige. Lidt specielt sådan ting omkring det her med fiskeri, at vi gerne vil holde lidt for os selv de her spots. Hvad synes du? Synes du, det er blevet for meget? Eller er du en, der bare ofte giver din spot videre og har aldrig oplevet problemer med det? Har jeg bare måske været sindssygt uheldig, at lige de søer, som jeg har givet videre væk, jamen, at det bare har været uheldigt? Var det sket alligevel også, selvom jeg ikke har gjort det? Det er jo aldrig, det ved man jo ikke. Hvad er din mening og holdning til det? Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide. Så smid din kommentar hernede i bunden af videoen. Er det her hemmelighedskrammeri omkring løsfiskeri, er det blevet for meget? Er det fint nok? Er det tilpas? Eller hvad er din holdning til det? Skriv det ned i bunden af videoen. Og husk at holde den gode tone, uanset om folk er enige eller uenige i lige dit valg. Men det tror jeg bare var det, lige i den her lille vlogvideo. Tak fordi du gider følge med. Jeg er mega glad for, at I gider at se de her små vlogvideoer. Jeg synes, det er super hyggeligt at sidde og lave og høre jeres erfaringer og jeres meninger omkring nogle af de her emner. Så tak fordi, at du gad at se med på den her video. Husk at abonnere på min YouTube-kanal. Det koster ikke noget, det er helt gratis. Og så sikrer du dig, at du ikke går glip af en af mine næste videoer, når den kommer her på et eller andet tidspunkt. Ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at du gad at se med. Og så ses vi bare i den næste video.